dynamik. Ja, præcis. Det er virkelig mærkeligt. Det er også en enkelt æblebrasse. Godt, vær sød og vær stille. Også ned bagved. Jeg har fået ret i jeres teknik. Færdigt. Jeg får I tilbage. Ej, så nu du bare men har du købt noget nyt eller hvad? Nej, det var bare noget, jeg ikke rigtig bruger så meget. Det er sådan, har jeg bare sådan fundet frem. Altså, det har faktisk ikke bare ikke. Ej, jeg kan virkelig godt lide den åbning. Fordi det stykke til min Her til dig. Nej, præcis. Jeg var faktisk på den biltur. Tager du den her på? Så kan Jo, men jeg ved ikke, om jeg skulle det her. Ej, det bliver vildt fedt, ja. Hey, Alfred. Ind og komme. Som, Det kan man aldrig sige. jeg tror, det er ikke et halvt år, men han er blevet udpeget som leder. Det gør det. Eller... Jeg synes, det er nervøst. Alfred. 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 Er du okay? Ja. Jeg er okay. Okay. Men jeg skal gå en tur. Min far er her snart. Ja, okay. Alfred! Ja, kommer lige herned en gang. Hej. Hej. Og så fik du terminsprøve tilbage i dag? Ja, det gjorde vi. Okay, godt. Hvordan gik det? Fint nok. Men, hvad fik du? Alfred. Ja, undskyld. For helvede, mand. Du bliver simpelthen nødt til at tage dig sammen. Jeg gør det bedre til. Du bliver nødt til at tage dig sammen. Du er så fucking doven. Prøv lige at se på dig selv. Men for helvede altså. Undskyld mig. Jeg gider ikke at høre på flere undskyldninger. Du er så fucking doven. Undskyld. Stop. Jeg gider det ikke mere. Jeg har simpelthen fået nok af det der. Forstår du det? Ja. Det gør du. Du forstår godt, hvad jeg siger. Gør noget ved det. Ja. Ikke? Hvad vil du gøre ved det? Hvad vil du gøre ved det? Kig på mig, når jeg taler til dig, for helvede, mand. Ved du hvad? Jeg gider ikke engang at se på dig. Nej. Pis op på dit værelse. Hvis jeg ser dig sammen med ham, Thor, eller de der to tøser, I render sammen med. Hvis jeg ser dig sammen med dem igen, så får du lov til at blive op på dit værelse, indtil du rådner op. Har du forstået det?
tage en tår? Nej, tak. Fik du en plet på straffeattesten? Det er fucking lige meget. Tid kan lidt rende mig, for at være ærlig. Jeg ville fandme ønske, at jeg havde noget så ligesom dig. Det har du ikke, Maja. Det er godt, du har en veninde, der kan tage lortet for dig, ikke? Du har bare snakket med mig om det, Keo. Har du haft en god dag i skolen? Mm. Hvad lavede I? Hvorfor må jeg FT, mor? Det må du også snart. Det sagde du også sidste uge. Jeg går i bad nu. Du trænger også til et bad. Okay, jeg kører. Ej, vi glemmer musik, Ej, Maja. Alfred! Vil du godt være sød at være? Alfred! Hallo, Maja. Kom. Hej! Hey. Hvad så? Jeg tror, jeg er løbet hjemmefra. Hvad? Ja. What? Du er for sindssyg. Jeg vidste, der var gennem det lille vilde dyr inde i dig. Okay. Kommer du ind igen, eller hvad? Det ved jeg ikke lige helt. Det er så sygt mærkeligt, at de bare sidder her. Altså, Sofia synes også, det er vildt mærkeligt, når I Det er fint, det er så fint. Altså, jeg er smidt ud. Jeg følger lige Alfred hjem. Hvad fuck skal jeg gøre nu? De føler sig ikke engang opdaget, at du er væk. Du har nok ret. Det var også bare en åndssvag idé til at starte med. Men du må da ikke give op.
Hvad så? Hvad vil I have? Vil I have snacks, eller skal vi... Ja, skal vi bare have nogle bajer? Købe noget drik? Noget drik? Ja. Kan vi ikke få nogle shots? Shots! Ja, kan vi ikke få glitterfisk? Vi er på en tank. Altså, du skal Jeg stoppe synes, det du der skal købe guldfisk. det. Jeg vil lige gerne have glitterfisk, hvis jeg har det. Nej, vi skal ikke have fucking... Du kan få, Eller dem du kan få deroppe. shakers. Ja! Kan vi ikke få det? Er der nogen, der har penge med? For jeg har ikke nogen. Nej, jeg har brugt mine 500 kroner for den her. Altså, vi behøver ikke penge. Hvad? Hvad mener du? Geo. Nej, det der må man ikke. Er du sikker? Jamen, jeg gider ikke have øl. Maja, please. Ej, jamen, det der må man ikke. Bare løbe ud, eller? Jeg tror, du skal ikke løbe. Vi løber først, når alarmen er gået, okay? Alarm? Okay, kom. Hvad? Maja, kom nu med. Jeg forstår det ikke. Kom nu! Ej, pas på, pas på. Er du okay, mor? Ja, jeg er okay. Ja. Er du sikker? Jeg har lige sagt, at jeg er okay. Du behøver ikke at stå over i mig. Stop mig. Hej. Hvad så? Er Alfred hjemme? Nej. Det kan du bande på, han ikke er. Pas af med dig. Geo? Ja. Hvad så? Og så ikke så meget. Ja, altså, hvordan går det? Det går fint. Ja, laver du noget lige nu? Nej, jeg laver ikke rigtig noget. Okay, altså, vil du med hen og se om Alfred hjemme? Er han ikke... Jeg tror, han er løbet hjemmefra. Hvad? Hvorfor? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg snakkede bare med ham. Jeg ved det ikke. Ja, altså, men vil du med hen og kigge alligevel? Det kan vi godt. Seriøst? Ja, det kan vi godt. Tak, Geo! Kom. Du banker bare. Men jeg har ikke tænkt mig at banke på. Altså, det nytter nok ikke noget. Han leger sikkert stadig pønsel og sådan noget. Skal vi prøve men så må vi gå over til hans vindue. Jeg skal det. Ja, Men jeg kom. tror bare, der er lidt højt. Nej, kom nu. Alfred! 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 Op med bukserne. Det kan jeg ikke, det kan jeg ikke. Kom så. Nej, jeg mener det er sandt. Det er over hinanden. Kom, er I klar? Kom, er I til at give slip, og verden går i tur lige om lidt, og jeg er ikke klar endnu, men får man hen, hvis man ikke har et sted, man hører, et sted, man hører, findes vi, når vi er væk, hvem er vi, når vi er ude af os selv, jeg piller verden.
Hvordan har du det egentlig, Maja? Altså, jeg har haft det bedre. Mine forældre er ikke engang hjemme en gang om ugen længere, så... Du kan jo bare flytte med mig og min far, hvis du har lyst. Hvad? Stop! Det er bare fordi, jeg godt kunne bruge de der ekstra 500 kroner om ugen. Ej. Kan du huske sidste sommer i min baghave? Ja. Da du smadrede din mors havebord. Ja. Det var altså en god sommer. Mm-hmm. Jeg savner din baghave. Du kan da bare komme når som helst. Jeg tror pigerne kan lade det. Ja, altså, kan du ikke bare blive lidt, altså? Ej, jeg tror, jeg skal gå nu. Sjov. Ja, seriøst. Jeg mener det. Seriøst? Ja, ja. Ja, ja. Stop. Stop. Tak. Altid. Mm. Folk tager hjem til et sted, de hører hjem. Et sted, man hører hjem. Der blev vi til, da vi forsvandt. For hvem husker os ud over hinanden? Jeg piller verden ned. Var ikke hurtig nok til at følge med. Og jeg er ikke klar endnu til at give slip, for verden går i tu lige om lidt. Og jeg er ikke klar endnu, for hvor går man hen, hvis man ikke har et sted, man hører